Hej og velkommen til det her premiere-afsnit på Brevkassen. Hvor er det dejligt, at I gider at kigge med. Man bestemmer selv. Man kan trykke play. Det er den knap, der sidder her. Så kan man trykke play igen. Så står det stille, så ser det ud som om, at mit ansigt er på pause. Så er det på pause. Så trykker man play. Og hvis man har et spørgsmål, så kan man ringe på det her telefonnummer, som er lige hernede i bunden af skærmen. Det gør vi til sidste program. Jeg lovede jo, at min far skulle være med i det her premiereafsnit på Brevkassen. Det kunne han desværre ikke. Han sidder derhjemme lige nu og ser, hvad er klokken? TV-avisen måske? Eller Ringenes Herre for 10. gang. Men i hvert fald så fik jeg lige en ven, min allerbedste venner, til at komme ind i Brevkassen, hvis han er hjemme, altså. Mikkel! Hold lige herhen! Vi skal lige lave Brevkassen nemlig. Vi har fået så mange fede spørgsmål. Super fedt der. Hej med dig. Goddag. Så du lige kommer ind og sidder her ved siden af mig. Det vil være hyggeligt. Jeg kan komme væk. Hvad går du at lave for tiden, Mikkel? Jeg er i militæret. Mikkel er i militæret. Han er lige kommet hjem fra felttur. Nej. Du har været på felttur en gang i hvert fald. Ja. Det er en måned siden måske. Ja, og du har det godt i militæret. Du er glad for det, ved jeg. Ja. Ja, der kan man se. Jeg gjorde det ikke. Nej. Jeg var... Nej, det var noget værre noget med det. Vi har fået 3 gode spørgsmål. De ser sådan her ud. Det er lige noget, jeg selv har fundet på, men det er det altså ikke. Og det første spørgsmål... Skal du tisse meget? Nej. Okay. Det første spørgsmål, det kommer her. Hej Frede, jeg har et stort problem. Jeg mistænker min gartner for at fodre min hund med nogle hundekiks, som giver den ekstremt dårlig mave. Skråstreg diarré. Så er alle med. Hvad gør jeg ved det her problem? Jeg har tænkt lidt over det, Mikkel. Du laver en termokande til ham. Siger, her, gartner, er der dejlig kaffe. Og så er der bare half med afføringsmiddel. Og så når han ligger nede på jorden i første stilling med lidt afføring ud af det ene buksben, så kan du sige, så kan du lære det. Så kan du lade være med at give min hund de der hundekiks, så den bliver så dårlig af. Er det rigtigt? Jo. Så måske en smule drastisk. Okay. Jeg må måske også spørge Mikkel, at han bare måske kunne skifte mærke på de der hundekiks, så ikke de fik dårlig mave. Men nu har du i hvert fald 2 muligheder. Jeg synes begge 2 var gode. Er det rigtigt? Også kan man spise med selv. Hundekiksene? Ja. Så han kunne smage på sin egen afføring? Nej. Ej, kan man sgu da ikke sige, mand. Hold da kæft. Jeg står på Hovedbanegården. Skal jeg tage E-toget eller F-toget? Ja, det kommer an på, hvor du skal hen i hvert fald. Hvor kører F-toget her? Det kører så ikke hovedet. Det gør det ikke? Nej. Ej, en idiot, der har skrevet det. Fuck, mand. Er det rigtigt? Jeg er den klovn, mand. Ej, det er sgu da kystbanen, er det F? Det er den, der kører den Flintholm og... Ebtoft og Nå nej, det er Mols. Det er Mols-linjen. Det er heller ikke en tog. Nej, det er en båd. Ja. Eller en færge. Eller du kan også lave sin egen Mols-linje. Det bliver en lille smule hårdt for ham det sidste år. Jeg hedder Troels, og jeg er præst på Geus Dage. Ja, undskyld, nu springer vi videre til det næste spørgsmål. Fordi at det er en klovn, der har skrevet ind. Og man kan slet ikke tage F-toget. Så tag E-toget og tag til Køge. Der ligger en café, der hedder Flandern. Det skal godt sted. Jeg hedder Troels, og jeg er præst på Geus Dage. Det er som om, at folk falder i søvn under mine gudstjenester. Hvordan pepper jeg dem lidt op? Sådan lidt mere en funky præst. Det er måske. Ligesom den søsyge. Så jeg vil sige, han siger, lad os alle bede, og ud af ingenting hiver han Chewbacca-masker og tager den på og råber noget på hebraisk. På den måde må der da være bare en, der vågner. Det er skræmt. Ja, men det er også det der, så er den lige peppet lidt op. Der kan han begynde med det der salme noget igen, ikke? Men altså, det andet, det er godt. Har du nogensinde set en præst synge med på en salme? Ja. Har du det? Ja. De synger sjældent, så er det godt.
Og det gør det nemlig. Gør de ikke det? Det er noget af en generalisering ved det her, men sådan er det måske. Ja, det er også det bestemmer. Og så har jeg gået optagelsesprøver i sang, tror jeg, når man skal være præst. Nej, det er vist noget andet. Man skal det. Ja. Og så er der et sidste spørgsmål her. Det er fra Morten Togo. Men ja, vi har desværre ikke mere tid. Det er jeg meget ked af. Og var det hyggeligt, at du gad være med som den her lille stand-in for min far. Han kommer på næste søndag. Det skal I glæde til. Det er hyggeligt at være. Det håber jeg. Ja. Ja. Det var rigtig dejligt. Kan I have det helt fantastisk godt. Og fred være med jer derude. Gav vi lige en anden hånd til sidst der. Ja, bum bum.